Musearm og karpaltunnelsyndrom er noget, man får, efter mange timer ved tastaturet. Og specielt dag efter dag, at man sidder der og, taster løs, og det har altså en pris. Så musearm, det er en ret bred betegnelse for mange forskellige ting, mange, årsager til smerte, hvorimod den her karpaltunnelsyndrom er en bestemt nerve, der er klemt. Og den kan man mærke ved, at det prikker og snurrer og er sådan lidt køligt i hånden og sådan. Og man måske har en svaghed også og så videre. Men, det gode er jo altså, at massage kan, afhjælpe meget af det her, og i hvert fald reducere symptomerne. Men man skal også lave nogle gode stræk, og så skal man tænke lidt på, om man skal have noget andet udstyr på arbejdet. Kan man eventuelt få nogle tastaturer, der er drejet, eller kan man bruge en anden form for mus? Der er mange veje til det. Men vi kan her på klinikken i hvert fald fjerne de symptomer, der gør, at det gør ondt. Så, kig ind på hjemmesiden og book en tid og find den behandler, der passer lige præcis til dig.